Hello. From Lord Commander Snow at Castle Black. I'm to be the new maester. Det kunne du sikkert godt tænke dig. Kunne du godt tænke dig, hva'? Det er også en god idé. Det er det, erhvervslivet har brug for nu. Som om Saren ikke har bedre ting, at give sig til ind og lede under tilfældig muskelsokser efter brevet, som du har smidt. He died. Ja, men så er jeg nødt til at skrive papirerne, at du ikke vil noget. Quite ill, shortly after the election. He's since passed away. Which is why I'm here. Du skal ikke tro, der er noget, vel? I suppose that life is irregular. Lad os sige det rent ud. Jeg er verdens mægtigste mand. Jeg styrer andre menneskers tanker. Nøjse er et godt ord. Du er sådan meget nøjes typen. Fede svin, mand.